400 meter for pigefinaler. Helt ro! Kan man sige allerede her en kæmpe fordel i at starte på inderbanen. Er det ikke det? Jo, det er det, fordi så skal man jo løbe den korteste vej. Men altså, nu løber vi som perler på en stor, så er der ikke problemer i det. Så man kan godt skrue ind så hurtigt som overhovedet muligt for at få den korteste vej. Det kan man ikke. Ja, det skal man faktisk gøre. Og lige om lidt så kommer de forbi her. Nu har de løbet i forreste af dem præcis 200 meter, så nu er den allerede halvvejs. Og allerede nu er det meget sjovt at se, hvordan præcis som du siger, perlerne på snoren ligger. Pas endelig på her, tæt på. Der er stor spredning, der er en stor perle over, så er der en mellemrum, og så kommer de. Og nu skal man næsten passe på, at man bruger ordet perle. Ja, lige præcis. Kæmpe til det sidste her. Det er gode piger. Og det ser ud som om Emilie, som har fået 2 sølvmedaljer, desværre får en 4. Her gik Stein. Du må gerne tage dig frem nu. Bane 1-8 er virkelig hurtigt ude af starthullerne. Ja, der er nogen der gerne vil have nogle medaljer, det er der ingen tvivl om. Det er rigtig flot tempo, de har sat for her. Men så er det at du også siger, at det bliver farligt, fordi nu er det jo virkelig det der med, at dem, der lægger forrest ud, virkelig skal være sikker på, at de kan holde den. Det er præcis. Og man vil normalt mærke nede omkring 250-300 meter, så begynder sigerne at komme i benene, så er det drenge, det er for lidt tilbage. Og man føler næsten ikke, at man kan løbe den, så skridtet de bliver kortere og kortere. Og ærgelserne må være store, når man lægger sig hårdt ud. Men derfor må man jo så bare sige, at jeg synes, den drenge her, han har ført rigtig lang tid nu. Og han er altså ikke sådan en stor talent. Det skal bare ud i vandet. Jeg tror, vi får det her sammen. Jeg tror også, at jeg tror, at jeg er ham fra Dagbjerg skole og tænkte, den her, der ligger lige til højre benet, og så kom der en udefra i stribet trøje, og simpelthen larmer ham lige på målstregen. Men det er præcis det, du siger. Den stribede lille fyr, der overhalede der. Han